kæft, der er vi i gang. Gutterne, det er en challenge, jeg har fået af en af mine gode venner, som hedder Jonas. Ryg en pakke smøger, og se, hvor hurtigt du kan ryge den. Grønne kings. I ved, hvordan det foregår. Og lad os bare starte med fire. Nej, vi starter med en. Så skodder vi den første. God ryger, Jonas. Men jeg tror også, ideen er at ryge lidt flere på én gang. Jeg tror bare lige, at jeg tager en enkelt til også lige at få mulighed for at bare nyde smøgerne. Så er vi næste mål, og det er vigtigt også lige at huske at få skyllet det lidt ned, så jeg tager noget alkohol med. Hurtigt suge. Klassiker. Sidste smøg. Jeg har faktisk smøg. Cigaretten er færdig. Bakken er færdig. Smøgen er røget. Jeg er det, man kalder pretty much high for the lows. Så tilbage til studiet. Hvad er det så, vi plejer at sige om Kåre? Jamen, han er et stort lidt slort, der ikke kan finde ud af at spille musik. Ah.